Ja, goddag og velkommen til på vegne af Venstre i Hjørring Kommune og Venstre her i Hirtshals og omegn, vil jeg rigtig gerne have lov til at byde jer velkommen til den her debat om ulve. Vi har fået Carsten Lauritsen til at være moderator på emnet. Man kan sige, det er jo ikke ligefrem sådan et fagministerie, du har til daglig, men Carsten skal være moderator på debatten. Vi har fået fire forskellige kompetente personer til at være med i en diskussion. Og jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I alle sammen vil være med. Og tak, fordi vi kommer, og vi håber, vi får en god debat. Og med det vil jeg overlade ordet til dig, Carsten. Tak, fordi vi kom. Tak skal du have. Inden jeg lige præsenterer panelet heroppe og dagens emne, så vil jeg sige lidt omkring, hvordan jeg betragter min opgave som moderator. Jeg skal ikke blande mig politisk i debatten, selvom jeg er politiker, men jeg skal prøve at styre den debat, vi skal have i dag. Og den debat, vi skal have i dag, det er en politisk samtale. Hvad er en politisk samtale? Det er det modsatte af, hvis I om torsdagen åbner for Clement Kjersgaard, hvor alle folk, der er inviteret, står og råber og skriger hinanden. Og når man slukker for tv'et, så er man muligvis blevet underholdt, men ikke blevet ret meget klogere. Det her, det er en politisk samtale, der skal føre til, at vi bliver klogere på emnet ulven i Danmark. Og derfor skal vi lytte til hinanden. Det kan være, at man forlader teltet. Men det samme, man mente om ulven, da man kom ind, det kan være, at man har skiftet holdning. Men alle skulle gerne forlade teltet lidt klogere på det, vi har sat på dagsordenen. Det er det, der gerne skulle komme ud af en politisk samtale. Den skal også foregå i en ordentlig tone, og derfor skal jeg prøve at moderere debatten. Vi starter med, at vores fire inviterede oplægsholdere får lov til at sige lidt indledningsvis i 2-3 minutter. Så er der gået et kvarter, 20 minutter i alt, og så går vi over til spørgsmål, som jeg enten har, eller som I har. Og der vil Lars Høgh, som var her, han vil gå rundt med mikrofonen, så markerer man, og så siger man lige sit navn, og så stiller man så sit spørgsmål. Jeg har taget et redskab, sådan et ordstyreredskab med. Det er sådan en, jeg kunne ikke finde en klokke, så det er blevet sådan et jægerredskab. Jeg vil ikke bruge det mod nogen, men hvis oplægsholderne sådan taler i meget længere tid end de der 3-5 minutter indledningsvis, så begynder jeg at slå lidt i håndfladen, så betyder det, at man skal slutte af. Når vi kommer til spørgsmålene, så vil jeg også bede jer om at stille spørgsmål eller komme med en kommentar. Hvis man gerne vil holde sådan lange indlæg om sit liv eller oplevelser eller andet, så har vi sådan en liste, man kan skrive sig på til næste år, så kan man komme op i panelet og komme med et længere indlæg. Så vi beder sådan af hensyn til debatten om, at det også det bliver konkrete spørgsmål, konkrete kommentarer, der kan føre videre til debatten. Yes, det var lige rammen omkring vores politiske samtale i dag, hvor vi altså har sat ulve på dagsordenen. Og det er jo noget, der deler vandene, og vi har også fundet fire her, som er inviteret, der repræsenterer forskellige måder at se på spørgsmål omkring ulve i Danmark på. Og det er fra Danmarks Naturfredningsforening, Bo Håkonsson, der er biolog og naturmedarbejder. Skal vi give Bo en hånd? Og det er ved siden af Bo, så er det Michael Carlsen, der er projektleder, zoolog og faktisk også PhD i byttedyr og Byttedyr og rovdyr, ja. Men nogle meget små, nogle markmus. Markmus, ja. Ja. Lad os give Michael en hånd også. Så har vi fra Danmarks Jægerforbund, der har vi Claus Lind Christensen, der er formand. Velkommen til, Claus. Du får også en hånd. Og til sidst, så har vi en, der sådan har ulven lidt tættere inde på livet, nemlig en landmand. Det er Jens Werner Pedersen, der har en bedrift nede i Hobro og er også medlem af Arlas repræsentantskab. Også velkommen til dig, Jens. Men vi skal i gang, og den første, som jeg vil give ordet, det er Bo, der lige vil sige lidt her indledningsvis, så når der er sådan gået en 3-4 minutter, så løfter jeg stille og roligt, og så skal du til at slutte af. Men du har ordet, Bo. Værsgo. Jo, tak. Jeg skal prøve at ikke overskride tiden. Jeg hedder Bo Håkonsson, og jeg sidder også med i den ulvegruppe, som Miljøministeriet har etableret, hvor vi sidder en række interessenter og diskuterer ulv. Og,
Og der er jeg glad for at sidde med, fordi noget af det, vi lægger mest vægt på i forhold til ulven, det er jo netop fagligheden, som man må sige er lidt kompromitteret i øjeblikket i den offentlige debat. Men vores forening hører til blandt dem, som synes, at ulven skal have lov til at vende hjem, så at sige. Ulven er jo en oprindelig del af den danske natur, og den udfylder, så at sige, et hul, der er i den danske natur i øjeblikket. Den rydder op, så at sige, i bestanden af byttedyr, krondyr og rådyr. Så giver den også nogle problemer, det tror jeg, alle er enige om. Det anerkender vi også. Vi lægger vægt på, at man skal forsøge at fjerne konflikterne i stedet for at fjerne ulven. Men vi synes grundlæggende, at ulven den hører til i den danske natur, fordi at den har den her rolle. Og det var mennesket, der udryddede den for 200 år siden, grundlæggende fordi, at vi ikke vidste bedre. Dengang havde man heller ikke helt de samme tekniske muligheder, som vi har i dag, for at fjerne de reelle konflikter, der er. Der er utrolig mange myter og misforståelser og utrolig stærke følelser omkring ulven. Der er sikkert både fortalere og modstandere for ulven til stede her i dag, og mange af jer har sikkert fulgt med i debatten, hvor I har lagt mærke til, at tonen kan blive sådan lige lovlig hård. Derfor så er jeg også glad for, at du sidder og svinger ved den der, så vi er sikre på, at tonen den kan fortsætte med at være ordentlig. Som jeg siger, så har vi i ulvegruppen under ministeriet, der har vi lagt stor vægt på faglighed, og der findes faktisk en forvaltningsplan allerede i dag. Det synes jeg egentlig virker overset i den offentlige debat. Det virker det nogle gange, som om folk tænker, at man overhovedet ikke aner, hvad man skal foretage sig omkring de her ulve. Men vi lavede faktisk en forvaltningsplan allerede, vi gik i gang med det allerede efter tyulven var blevet fundet død. Så gik vi i gang, og vi tog til Tyskland for at blive klogere, og vi tog til Sverige for at blive klogere, og vi fik det samme faglige grundlag at tale ud fra. Og noget af det, jeg selv synes, der var grund til at være stolt af på hele gruppens vegne, der jo talte alle interessenterne, det var faktisk, at vi blev enige. Vi blev enige om, at når nu lovgivningen er, som den er, så må ulven have lov til at være her i Danmark. Men man skal også anerkende de reelle problemer og konflikter, der er. Og det gjorde vi ved at, så at sige, definere, at der kan være ulve, som kan være problemulve. Der findes allerede sådan en definition. Og der var faktisk også enighed om, at hvis ulve træder uden for spillereglerne, så at sige, så kan man fjerne dem. Det bakker alle op om. Det synes jeg er vigtigt at være opmærksom på, når man starter sådan en debat her. Det er faktisk, at der er enighed blandt interessenterne om, at man kan fjerne de her problemulve. Og der var i hvert fald også indtil for nylig enighed om de grundlæggende faglige ting i ulveforvaltningsgruppen. Så jeg håber, at vi får en god og saglig debat i dag, og glæder mig til at høre de spørgsmål, som I måtte komme med. Kan jeg lige spørge dig, Bo? Ulven er jo ikke betragtet som en invasiv art. Er det afgørende for, men altså, vi har jo noget dyr og natur, der er invasivt, som vi ligesom begrænser eller bekæmper. Og når man ikke betragter ulven som en invasiv art, så er det fordi, den naturligt hører hjemme i den danske natur, eller? Ja, for lige præcis. Altså, ulven har jo været en del af den europæiske natur altid, så at sige. Og så blev den udryddet af mennesker fra store dele af Europa, og efter 2. verdenskrig, der er den så stille og roligt kommet på fod igen, fordi den blev fredet i hele Europa. Og så har den, så at sige, bredt sig som ring i vandet nede fra Sachsen, hvor den indvandrede fra Polen til Tyskland i år 2000. Så har de bredt sig som ring i vandet af det, vi kalder den grønne motorvej op til Danmark. Og ulven er en del af den danske natur, og derfor så synes vi, at den skal have lov til at vende tilbage. I respekt for, at det kan give nogle konflikter, som vi skal håndtere og tage alvorligt. Yes. Tak skal du have, Bo. Jeg tror, vi går over til Claus nu. Ja. Du får 3-4-5 minutter til at sige dit synspunkt på ulven i Danmark. Fra ja. Danmarks Jægerforbunds side af. Jamen, for jægerne, der har vi et klart natursyn. Og der flyver vi lidt højere end ulv her, faktisk. For der siger vi, hjemmehørende arter, der kommer hertil ved egen drift, de er en del af den danske natur. Og du stillede spørgsmål til Bo om, det var afgørende, det er rigtig, rigtig afgørende faktisk, det er, om det er hjemmehørende eller ej. Fordi det er vores udgangspunkt for hele debatten. Når det så er sagt, så har vi også fuldstændig fokus på, at ulven er en toppredator, som giver en udfordring til samfundet. Og det er med den indgangsvinkel, vi har taget, når vi er gået ind i debatten, fordi jeg kan ikke huske, Bo, om vi skændtes om det, eller om vi bare forsøgte at komme først med at sige, at vi ønskede en forvaltningsplan der tilbage i 12-13 stykker. Fordi det ser vi faktisk som rigtig vigtigt, og der vil jeg gerne tilslutte mig, det Bo siger. Det kan vi godt med en vis stolthed sige, der fik vi faktisk skabt det første grundlag sammen i Vildforvaltningsrådet på at få skabt en god plan for daværende. For det er jo nemlig første generation, vi fik lavet dengang,
af en plan, der skulle håndtere ulven. Både håndtere problemulve, men også på sigt begynde at tænke på, hvad nu, når det bliver flere? Nu er vi så i gang med debatten. Det har været en lidt lang debat, desværre. Men vi er i gang med debatten om version 2. Og der går vi jo ind og siger, okay, vi kan se, nu er der kommet valpe. Vi er kommet videre fra den plan, vi har nu. Der står jo, at der vil gå mange år, inden de vil yngle. Det er så gået lidt hurtigere, end vi måske havde forestillet os. Men nu er vi så i gang med at kigge på version 2. Og der har landbruget jo ført på banen, at man ønsker at kigge på problemulve, hvordan vi skal forholde os til det. Og der går vi selvfølgelig ind i debatten og siger, her er vi måske nødt til lige at kigge lidt mere på, hvordan det skal gøres. Fordi problemulve kan vi ikke leve med som samfund. Men når det så er sagt, så er det... Hvad mener du er en problemulve i? Jamen, det er faktisk defineret, når de kommer for tæt på menneskerne, når de tager gentagende gange tager husdyr, så er det et problem for samfundet. Og det er jo øvrigt det, der står i planen i dag. Men definitionen på, hvad vi så gør, der kan vi godt blive en lille smule skarpere. Og det er så det, at Ulvegruppen arbejder med, og forhåbentlig kommer med et godt forslag til, som vi kommer til at diskutere i Vildtforvaltningsrådet her meget snart. Men det stopper jo ikke her. Der har Jægerforbundet så også en ganske klar holdning til at sige, når bestanden vokser af dyr, der kommer til landet, og nu snakker jeg ikke om ulve, nu snakker jeg om dyr, der kommer til landet, så forvalter vi den via jagt. Så på sigt skal vi have kigget på muligheden for jagt på ulve. Der er ikke basis for egentlig jagt lige nu, men det bliver der. Det ved vi fra Tyskland af. Tyskerne, de burde være i gang nu. De har udfordringer, de har også en bestand. Svenskerne burde også være i gang. Men der har vi en udfordring i habitatdirektivet, som det er udformet lige nu. Der er der en streng beskyttelse på ulv, som i øvrigt, og der skal vi lige holde fast i, ulv er jo ikke truet i Europa. Det er et dyr, der har fået det godt alt over. Så derfor er vi på et niveau nu, hvor vi bør ændre beskyttelsesgraden i habitatdirektivet. Og det er egentlig for at være i ordentlig tid at udvide rettidig omhu. Fordi vi ved, at når vi taler om EU-spørgsmål, så kan der være lidt langt mellem snapsene i forhold til at kunne komme igennem. Så derfor har vi i hvert fald bragt den på banen og sige, fra et jægersynspunkt, der ønsker vi samfundsdebatten omkring problemulve, den går vi ind i, den debat, og for, men på det lange forvaltningsmæssige sigte, der kaster vi os ind i debatten om at få ændret beskyttelsesstatusen på ulv, så vi kan håndtere de udfordringer, der kommer om nogle år. Yes. Tak for dig, Claus. Så går vi over til Michael fra Dyrens Beskyttelse. Værsgo, Michael. Tak. Jeg vil sige, i Dyrens Beskyttelse, der byder vi også ulven velkommen, ligesom de foregående har nævnt. Vi betragter den jo også som hjemmehørende. Den har været her. Den eneste grund til, at den ikke har været her de sidste par hundrede år, er en aktiv indsats fra menneskets side, både i Danmark og i resten af Europa. Så som sådan er den et dyr, som er født som medlem af den danske fauna. Vi er også med på, at ulven selvfølgelig kan skabe konflikter, men først og fremmest vil jeg sige, at netop fordi den er et toprovdyr, så har den også en vigtig rolle at spille i den natur. Altså vi har efterhånden har vi fået nogle ret massive bestande af både råvildt og kronvildt osv., og vi kan jo se, at jægerne kan have svært ved at håndtere dem på en afbalanceret måde. Det er så det, vi alle sammen sidder og slås med i hjortegrupper og sådan noget rundt omkring i øjeblikket. Men det kunne jo godt være, at ulven kunne komme ind og hjælpe med det her, fordi den går ikke efter de store bukke eller de store hjorte med mange takker. Den går efter dem, der er nemmest at tage. Det der med det nemmeste, det giver så selvfølgelig også en anden konflikt, nemlig husdyrene rundt omkring, fordi nogle af dem er sørme også nemme at tage. Og det er så en konflikt, som både skal tages alvorligt og som selvfølgelig skal håndteres, fordi det er jo ikke meningen, at der er nogen, der skal gå og miste dyr, hverken til ulven, eller for den sags skyld til ræven eller duehøen, eller noget i den retning. Men midlet i det hedder ikke skyde ulven væk. Det hedder gør, hvad I kan for at beskytte jeres husdyr. Og heldigvis, så er det også et punkt, hvor vi bakkes godt op af forskning, som viser, at ser man udelukkende på, hvad man taber af dyr til ulven for eksempel, så er det faktisk mere effektivt at satse på de forskellige midler, der findes til at undgå angrebene, end på at gå ud og mere eller mindre bevidstløst få skudt nogle ulve. Det kan godt være, at det sidste føles bedre for nogen, men det virker altså ikke, hvis man ønsker at undgå tab af dyr.
Jeg vil sige, vi deltager jo så selvfølgelig også som både DN og jægerne i Vildtforvaltningsrådet, og dermed også i arbejdet både med den gamle forvaltningsplan for ulv, og også med den plan, som skal diskuteres nu, altså den kommende plan. Og der vil vi selvfølgelig også gøre vores mening gældende. Støtter I den her diskussion om problemulve? Anerkender I ligesom begrebet en problemulve? Hvornår, efter dyrens beskyttelsesbetragten, hvornår vil det være okay at regulere en ulve? Altså? Jamen, altså selvfølgelig kan der være problemulve, ligesom du kan have problemdyr med alle mulige andre dyr. Vi har selv bare så lang tid tilbage som for 20 år siden, så havde vi også arbejdet med problemræve, som gik ind i folks køkkener og tikkede mad. Også en afvigende adfærd, som kan komme ind på flere forskellige måder. Og selvfølgelig kan ulve også komme til at have en afvigende adfærd af den ene eller den anden årsag. Det skal man selvfølgelig være opmærksom på. Og der, hvor du kan, hvad skal man sige, hvor du markant kan, hvor du virkelig effektivt kan løse problemet ved for eksempel at regulere en ulv bort, jamen der er det også en mulighed. Det er noget, som du muligvis kan, når vi snakker problemulve i forhold til mennesker. Altså ikke bare ulve, som vandrer hen over en gårdsplads en tidlig morgen, fordi den tænker, at det er den nemmeste genvej fra den ene skov til den anden. Men en ulv, som bliver lidt for nærgående og viser tegn på ikke at have den naturlige skyhed, som de bør have over for mennesker. Jeg mener ikke nødvendigvis, at problemulve er dem, som hopper ind i forfolden og tager for. Fordi de gør i virkeligheden bare, hvad ulve gør, og hvad andre rovdyr gør. Så det er en anden form for problem, som skal løses af anden vej. Okay, tak. Så tager vi den sidste af vores paneldeltagere, og det er Jens Werner, der er landmand. Jens, du har ordet. Ja, tak for det. Jeg nu bliver præsenteret som medlem af Arles repræsentantskab. Det er så overstået, men jeg sidder sådan set i en anden sammenhæng som bestyrelsesmedlem i Landbrugsforeningen Agri Nord. Og der har vi jo inde på livet i form af nogle af vores medlemmer, som jo har det her helt tæt inde på livet med i forhold til deres husdyr. Og for mit eget vedkommende, jamen der er det jo bekymringen omkring for over til vores produktionsdyr, men jo også til det, at vi kan bruge, også at vi kan bruge den. Der er fokus på, at vi skal have en masse natur her i landet, men nu er der så nogen, der begynder at sige, at man skal måske ikke lade sådan mindre børn færdes frit i en skov. Jeg er selv opvokset på et mindre og alsidigt landbrug på Viborg-kanten, hvor vi også havde skov, og der var skov til alle nabogården, og vi som børn færdes jo, brugte jo det skov i stor stil. Jeg synes, det var jo skønt, hvis vi kunne trække vores børn og børnebørn væk fra den der iPad, at de skulle opleve naturen på en skærm, men at de kom ud i naturen og kom ud og bruge skoven. Så jeg synes egentlig, det er bekymrende, hvis man begynder sådan at snakke om, at det skal være en begrænsning. Den her snak omkring regulering, altså helt grundlæggende, så er jeg jo bekymret for, om Danmark egentlig er stor nok til, at vi kan have en bestand af ulve som sådan. For hvis vi kunne lave en overenskomst med ulven om, at den nøjes med at æde nogle rådyr, især nogle krondyr, og dem har vi også problemer med nede i Himmerland. Men jeg synes bare, at hvis det antal af ulve, som man lægger op til, der skulle være her i Jylland, hvis det passer, og så med de angreb, der har været på husdyr, så synes jeg, at statistikken den stemmer rigtig overens. Der er så også erfaringer fra vores nabolande. Nu er Sverige blevet nævnt, Midtsverige, hvor det er sådan, at ulvene de går helt tæt ind omkring bygningerne på gården, og hvor alt, hvad det hedder døre og port, skal lukkes om natten. Og sådan. Så synes jeg, at ulven den begynder at få en lidt forkert adfærd. Og det er egentlig det, der bekymrer mig især. Når jeg selv været landmand i godt 30 år, og vi har jo egentlig nogle rigtig åbne kvægestalle nu i dag. Og det vi oplever, det er sådan set, at ræven fra at den for 30 år siden, der var det en, vi så ude i periferien. Nu går han ind i vores stald om natten, og ind i kældningsafdelinger. Og min bekymring er faktisk, at ulven den stille og roligt får en adfærd, der minder lidt om, at den bare simpelthen kommer for tæt på i forhold til både os og vores produktionsdyr. Og så er der jo det der med ude i det åbne land. Det er jo altså faktisk landmænd, der står for langt den største del af, og det, der hedder naturpleje og lægger dyr til.
Og der kommer en voldsom udfordring. Kloge mennesker siger jo, at den største udfordring for den danske natur, det er tilgroning. Og hvis vi skal undgå tilgroning, så skal vi have nogle dyr ud og afgræsse nogle naturarealer. Og det, jeg tror, det bliver ganske svært lige pludselig at få nogle fåreavlere og nogle kødkvægsavlere til at lægge dyr til, hvis man skal leve med ulven. Med de, altså en ting det er, at man får et enkelt får eller en enkelt kalv. Men vi snakker også om nogle dyr, der bliver stresset derude ved ulveangreb, hvis de bliver jagtet af ulve. Men grundlæggende, så vil jeg bare sige, at jeg synes faktisk, at ulven den er et rigtig spændende dyr. Og det var skønt, hvis vi kunne have den i et afgrænset område, hvor den virkelig kunne få lov til at udfolde sig. Men min bekymring det er, at vi kommer til at slås med den i større målestok, end vi drømmer om. Det var vist gamle Møller, der kaldte det for ret tid i omhu, at vi tager det her alvorligt nu. Jamen, tak skal du have, Jens. Og så, men måske Bo, du markerede, hvor mange, jeg ved, i Tyskland er der 800 ulve. Er der i hvert fald et tal, der siger, er der nogen, der har et estimat på, hvor mange ulve kommer der i Danmark med den bestand, man ser? Altså, der er jo lavet nogle beregninger, som udelukkende tog udgangspunkt i, hvor meget naturlig føde, der vil være til ulvene. Og det tal har været op og vende omkring, jeg tror, det var 100 ulve. Jeg tror ikke, der er nogen, der har en forventning om, at vi nogensinde får 100 ulve herhjemme. Og vi får heller ikke en selvstændig dansk bestand af ulve. De ulve, der er her, det er jo en del af den pols-tyske bestand, og vil, hvis de jo ikke får lov til det, rende frem og tilbage over grænsen, efterhånden, som der måtte blive flere. Når jeg markerede, så var det fordi, at du sagde det med børnene, og jeg synes, at den her diskussion med børnene i skovene, den dukker op en gang imellem, og den er taget ud af en samtale med en af forskerne, som i mine øjne er blevet misbrugt, eller taget ud af sammenhæng i hvert fald, fordi jeg kan ikke huske citatet ordret, men det er noget med, at han siger, at man skal selvfølgelig ikke lade sine børn være alene ude i skoven om natten. Og den næste sætning, som jeg vil tilføje til det ville være, hvem i verden gør også det i forvejen. Og jeg synes, man skal tænke over, at i Tyskland og i resten af Europa, der har man ulve. Og i Tyskland, der har man, sagde Carsten, 800, men jeg tror, det formelle tal for sidste år, det er noget med 60 familieflokke og 13 par og sådan nogle enlige ulve. Og man har haft ulve i Tyskland siden år 2000, og der har ikke været et eneste eksempel. Der har været fremstillet nogle ting i pressen, men der har ikke været det eneste eksempel på, at ulve har været angrebet eller bare været reelt truende. De har været nysgerrige, og der har været nogle optagelser, hvor folk har vist ulve, som har kigget, men de har ikke været farlige. Så jeg synes, at man skal sætte det i perspektiv, når man taler om det her med at komme i skovene. Altså folk kommer stadig i skovene i Tyskland og andre steder i Europa, som de altid har gjort. Og en bekendt af mig sagde på et tidspunkt, at det er egentlig mærkeligt, at folk ikke tænker på, at når de kører på ferie i Sydeuropa, så er de faktisk tættere på ulve. End mange af os er herhjemme, altså simpelthen fordi vi næsten ikke har nogen ulve. Men hvis du kører ned i naturen i Sydeuropa, så er du faktisk tættere på ulve, hvis du er på en campingplads, end vi er herhjemme. Der er aldrig sket noget. Og så hæfter jeg mig, nu må du stoppe mig, og så ja, med den der. Men jeg hæfter mig ved, at du talte om, hvis man dog bare kunne få en overenskomst med ulven om, at den ikke tog forne. Der synes jeg, at man skal hæfte sig ved de papirer, som vi lige har fået af ministeriet i ulvegruppen, som har gjort status på, om hegningen virker, og det gør den. Der har ikke været nogen angreb på får i folde, som har været ulvesikret, hvis ellers der har været strøm på, de ikke har været væltet af krondyr. Så overenskomsten er der sådan set. Det der er problemet, det skal man jo huske på. Problemet er, udfordringen er, at når ulvene kommer, så kommer de jo i sagens natur til nye steder, hvor der ikke er ulvesikker hegnet. Og så er vi har balladen, så er der med landbrugets repræsentant i ulvegruppen, med hans egen ord, så er der et åbent køleskab. Det var det, han kaldte det. Så er der jo ikke ulvesikker hegning, så kan den gå direkte ind i folden og tage, som Michael sagde, så er det nemt. Så løsningen på det her, det består jo i så hurtigt som muligt at få etableret en ulvesikker hegning de steder, hvor det kan blive problemet. Men det er et økonomisk spørgsmål i, altså, ja. Det kan jo godt vise sig ja. Men at være ret dyrt. Nu har jeg jo hæftet mig ved, at regeringen lige har afsat 100 millioner til et hegn, grænsen til Tyskland. Ja, et vildsvinhegn. Så tænker jeg, at der kan blive lidt også til at hjælpe foravlerne. Inden jeg lige giver Michael ordet, så også markerer, så vil jeg sådan set godt spørge sådan ved håndsoprækning. Hvor mange er bange for ulven?
Hvor mange til stedeværende er bange for ulven i den danske natur? Hvor mange er ikke bange for ulven? Hvis man spørger danskerne, så er der faktisk 38%, der er bange, og 62%, der ikke er bange for ulven i den danske natur. Og spørgsmålet lyder så, når fordelingen er lidt andet, så kan det være, at der er mange særligt naturinteresserede til stede. Det kan også være, at vidensniveauet er højere. Er der nogen af jer, der har sådan et fagligt udgangspunkt i, skal man være bange for ulven? Er der grund til at være bange for ulven? Michael? Nej, det synes jeg ikke. Jeg er udmærket godt klar over, at der kan være sådan en vis frygt rundt omkring. Og jeg ved godt, at den frygt mange gange er for det, der ikke er så kendt. Fordi vi sender jo alle sammen glædeligt vores børn ud i trafikken og andre ting og lærer dem, hvordan de skal begå sig der. Og alligevel så bliver vi meget, meget mere nervøse, når vi så pludselig snakker om for eksempel ulven. Jeg vil sige, jeg selv mine egne børn, da de var små, voksede op et sted, hvor der var rigtig mange hugorme. Og der forstod folk heller ikke helt, hvorfor vi bare kunne lade dem løbe rundt omkring, stort set som det passede dem. Men det var jo fordi, jamen det kan da godt være, der var mange hugorme, men vi havde lært dem, hvordan de skulle agere på dem, og hvordan de skulle bevæge sig gennem terrænet, og hvad de skulle holde øje med osv. Så det synes jeg var langt mere vigtigt, end ikke at fortælle dem noget og beskytte dem, og så risikere, at de alligevel fik trådt på et eller andet, når de gik ud, fordi de ikke vidste, hvor de skulle træde. Jeg vil jo til det sige, at i Danmark der har vi fokuseret rigtig, rigtig meget på, om folk er bange for ulven, men ikke på, hvad de også ellers er bange for. Jeg ved, der er en norsk... Uden skat. Ja, skat for eksempel. Men jeg ved, der er en norsk undersøgelse, som... Der er en norsk undersøgelse, hvor de har spurgt folk dels om deres frygt for ulven, som egentlig minder meget om den danske. Men så har de jo samtidig spurgt dem for eksempel, hvad de ellers var bange for i naturen. Og hugormen kommer faktisk ind og slår ulven med et enkelt skæld. Så den er nordmændene en lille smule mere bange for, end de er for ulven. Men måske har de også haft lidt længere tid til at vende sig til ulven, end vi har her. Må jeg tilføje noget? Der er lavet en undersøgelse, jeg kan ikke huske referencerne, men der er lavet en undersøgelse, der faktisk viser, at de steder i Europa, hvor man altid har haft ulve, der har man faktisk stort set ikke angst for ulven i forhold til mennesker. Men de steder i Europa, hvor ulven har været udryddet, og så vender tilbage, så ser man en situation, hvor folk kan føle angst for den. Og det tænker jeg egentlig ikke, der er noget overraskende i, fordi man kan jo med god ret sige, altså vi har jo ikke haft ulve hjemme i 200 år, og pludselig så står den for nogle bogstaveligt talt i baghaven, og hvad i alverden er det for noget? Mange af os kender kun ulven fra myter og eventyr og sådan noget. Så der er egentlig ikke noget at sige til, at den her angst kan dukke op. Men det, der så også er interessant, som jeg synes, at vi har lavet os fortælle, det er, at angsten stiller sig igen, når man så rent faktisk oplever, at der ikke sker noget. Altså der er ikke de her frygtede angreb på mennesker. Men hvis nu, jeg tror, det nogen er bange for, og frygt, det kan være noget arbitrært, men det er, så kommer sådan en ulvekobbel. Altså ikke bare én ulv, men så kommer der ulvejagter jo i flok og af. Ikke i samme omfang som andre dyr bange for mennesker. Er der en fare? Nej, det viser tallene jo, der ikke er. Men det, som kloge mennesker har fundet ud af, når de kigger på historiske kilder, det er, at de ulveangreb, der så vides at have været på mennesker, det har været knyttet til for eksempel rabies, altså ulve, der har været syge, eller det har været ekstremt udsultede ulve, hvor der ikke har været noget mad. Og så kan det være decideret tamme ulve, altså der var den der frygtelige sag for nogle år siden i en Skåns dyrepark. Og man kan sige, at vi har ikke rabies, hverken i Danmark eller i Tyskland. Og vi har lige siddet og snakket om, at Claus medlemmer ikke kan finde ud af at få skudt nok i hjortevildet, så bestanden vokser eksponentielt stadigvæk. Der er masser af mad til ulvene, og vi har ikke tamme ulve. Og som vi snakkede om før, så er det, tror jeg også Claus var inde på det, det der er vigtigt, det er at sørge for, at ulvene bliver ved med at være sky over for mennesker. Altså det er ulvene, der skal være bange for mennesker, ikke omvendt. Og hvis, nu nævnte du den i Sverige, og den blev skudt. Og fuldstændig det samme har vi jo stående i den danske forvaltningsplan. Altså en ulv, som begynder at blive lidt for tam og vant til mennesker. Altså den er uden for pladen og bliver taget væk. Og det er alle enige om.
Og der er jo et skridt fra, at en ulv den holder op med at være sky over for mennesker, til den så pludselig i teorien kunne begynde at tænke på mennesker som mad. Men man skal holde fast i, hvorfor i alverden skulle den dog gøre det? Du har jo en bekymring i forhold til husdyrene, fordi det er nem mad, og der er oceaner af naturlig mad i form af grunddyrene, så hvorfor skulle den pludselig begynde at tænke, at mennesker skulle være mad? Det er meget nemmere det andet. Jens Werner, indhegning, altså det er jo... Det hører man meget i debatten. Kan man ikke bare hegne sine dyr ind? Og du nævner selv det her med dyr, der laver afgræsning på store arealer. Så det er selvfølgelig en problemstilling. Men hvis man nu sagde bort fra økonomien, der vil man naturligt synspunkt være, at det må fællesskabet så betale for. Men hvis man sagde bort fra økonomien, er der altså... Kan det lade sig gøre at lave indhegning som en måde at beskytte husdyr på for ulven? Det bekymrer mig som udgangspunkt, at det er skatteministeren, der lægger op til, at fællesskabet skal betale. Det er lige med, hvor han vil hente de penge hen. Jamen, jeg synes jo grundlæggende, jamen, der er jo lidt delt... Det kan jo være en skat på dem, der ikke har ulven i nærheden. Altså. Jamen, så har vi helt sikkert ulve i baghaven alle sammen. Jamen, jeg synes et eller andet sted, det er noget grundlæggende med, at der for det første altså delte meninger om, hvor effektive de der ulvehegn de er, om der så er strøm på dem eller ej. Og der er jo landmænd, der investerer store summer i forskellige former for hyrdehunde til at gå ud på sådan nogle ekstensive arealer for at passe på de dyr, de har ude af græs. I hvert fald ud fra et landmands synspunkt, så er det egentlig sådan det helt grundlæggende i. Jeg tror faktisk, hvis der er nogen af jer, der hygger, det gør jeg i hvert fald med at se dagens Julius i Nordjyske. På et tidspunkt, der var der sådan en fin tegning med, hvor at til mennesker og husdyr, de stod inde i en lille bitte indhegning, og så sad ulven og savlet udenfor. Skal vi hegne os selv og vores husdyr inde, for ligesom at så sige, jamen det er vi simpelthen nødt til, for ellers kan vi ikke være her. Fordi at de andre, nu er de selv kommet herop på en måde. Og så har lidt, der var måske nok en grund til, at man skød dem for 200 år siden. Der levede der faktisk kun 1 million mennesker i Danmark. Og der havde vi jo kæmpe store hedearealer, uopdyrkede arealer. Der burde der virkelig være plads til ulven dengang. Og det var der så bare alligevel, hvor vi konstaterer, at der tog man konsekvensen og udryddede dem. Jeg synes, det lyder frygteligt dyrt, det der med, og det er med grundlæggende egentlig imod, at vi, nu blev det også nævnt rabies for eksempel, at vi diskuterer vildsvinehegn på grund af afrikansk svinepest. Hvad risiko påfører vi os med ulven, med for eksempel med rabies? Nu det, der blev diskuteret, det vil jeg gerne medgive, men lad os lige prøve at holde... Nu tager vi lige Claus her, for jeg har et spørgsmål til Claus. Jeg åbner op for spørgsmål ud fra salen af Claus, fordi der er jo en diskussion om, bor der for mange mennesker i Danmark til, at der ligesom er plads til ulven, og der kommer flere og flere mennesker, og modsat Tyskland og Sverige og Norge, så er vi jo sådan spredt ud over det hele, og ja, jeg kan jo se ude i mit sommerhus lidt væk fra, hvor vi sidder nu, altså der render jo vildt rundt, og agerhøns, det er jo altså ikke til at komme til. Altså, er der nok arealer i Danmark til at man efter Danmark Jægerforbunds synspunkt kan have ulven? Nu siger du så regulering af problemulve, men altså, har I en holdning til det? Det har vi jo sådan set. I kraft af, at vi siger, at når det vandrer ind, så er der plads, men vi ønsker at forvalte den aktivt. Så, og det der med, om der er plads til ulven eller ej, det finder ulven faktisk ud af selv. Fordi hvis det ikke den vil være der, så går den sin vej igen. Så den vej rundt, der finder den egentlig ud af, og det er også derfor, den yngler i et specifikt område. Det er jo lidt sjovt, at den yngler faktisk det område, som forskerne forudsagde, at den skulle yngle i. Så det er jo der, og den fik, hvor er det henne? Det er ude i Stråsø, ude i Vestjylland. Ja. Så den vej rundt, men man skal så heller ikke være naiv i det her spil, fordi når de får et kobbel, så bliver der ulve, og de spredes også derudfra. De har også en familiestruktur, hvor de holder styr på deres revir. Og der kommer vi til at tage, det er helt sikkert, i et land som Danmark, der tror jeg på, at vi kommer til at tage nogen væk, og skal vi tage det i fuldstændig klart sprog, vi kommer til at skyde nogen af dem. Det gør helt klart, men vi kommer også til at leve med dem, fordi selvom vi tager dem væk, så kommer der altså flere, fordi
som Bor så ganske rigtigt sagde, vi taler jo ikke, og det skal vi aldrig nogensinde tale om, en dansk bestand af ulve. Fordi ulve er ligesom trækfugle. De bevæger sig over grænser. Altså en voksen ulv kan jo flytte sig 80-100 km på en nat. Så de bevæger sig rundt, og det er vi en del af. Men jeg vil lige give et lille pip omkring det med hegnene. Bare lige for afklaring. Det er jægeren, der betaler hegnene i øjeblikket. Det vil jeg gerne lige, om du ikke lige kan tage den med hjem, fordi det er vi faktisk lidt utilfredse med, fordi jagttegnsmidler, man bruger til støtteordningerne, det er ikke helt godt. For det er en samfundsopgave, det her. Ikke bare 170.000 jæger. Yes. Jamen, nu også med den lille regning, der blev udskrevet, som jeg kan tage med hjem, så åbner vi op for spørgsmål. Det er Lars, så hvis man gerne vil spørge om noget, eller har en kommentar, kan man så ikke markere. Det er jo også en del af den politiske samtale. Det er ikke bare, I sidder og lytter på os, men det er også, I har mulighed for at blande jer med kommentarer og spørgsmål, men altså ikke hele jeres livshistorie. Og men det tager vi næste år. Oscar Jones, jeg vil lige spørge de to herrer til højre, som er så glade for ulve. Hvad med, om vi fik eksporteret nogle ulve til dyrehaven i København? Hvad vil I sige til det? Det må være muligt at skyde dem med en pil, så de bliver bedøvet, og så kan vi komme over til dyrehaven i København. Ja. Eller på Amager, eller hvor det nu er. Ja, nu har jeg har givet Lars det opdrag, at han skal holde fast i mikrofonen. Det er ikke gået så godt her til at starte med. Men det var rigtig fint, et rigtig fint spørgsmål. Er der andre, der... Jeg synes, der var flere, der markerede. Ja, dernede. Jeg prøver at holde i mikrofonen. Ja, det er så lige fra øst til vest, men jeg tænker bare, måske skulle man også kigge på den stigende tendens til bekymringer for alt muligt. Altså, det er jo skovflåter, det er hugorm, det er nedfaldende grene fra rådne træer i urørte skove. Altså, der bliver jo alle hjørner i samfundsboligen bliver jo støvsuget for risiko, og der er ikke en bedre pressehistorie end nogen, der er bekymret for noget. Så jeg tænker, man må måske også med den anden hånd, uden at negligere problemet, håndtere lidt, hvor risikoopmærksomme vi er blevet. Yes, jamen, god pointe. Bo og Michael, hvis I vil svare dels på spørgsmål også på, nu er der jo en æl, der svømmede over til synlædende. Er der en ulv, der kan ende på Sjælland uden menneskets kraft, og er der noget i den der pointe af, at det skaber noget utryghed der, hvor ulven er, og man kan godt se, det kan jeg også se på nogle af de her tal med, altså dem, der er mest utryg for ulven, det er dem, der bor tæt på den. Sådan er det også med, det kender jeg fra skat, altså hvis jeg udskriver en skat, så dem, den rammer er utilfreds, dem, den ikke rammer, de er ligeglade, altså. Men hele den her diskussion om ulven i Sjælland, vil du lægge ud, Bo? På Sjælland. Det vil jeg gerne. Der er jo nu på Frederiksberg zoologisk have, tror jeg nok. Ja, altså nu bragte du spørgsmålet op, hvorfor man ikke sætter nogen ud til i dyrehaven, og den har vi jo hørt cirka en milliard gange. Og altså, jeg vil sige det på den måde. Personligt vil jeg sådan set ikke have noget imod det, hvis ulven kunne være der, fordi så slapper jeg selv for at køre til Jylland for at høre dem tude. Men nu er det nu engang sådan, at ulvene kommer fra Tyskland, og derfor, når de så kommer op, så havner de i Jylland. Hvorvidt de kan leve på Sjælland, altså jeg tror ikke, at de vil overleve der ret længe. Jeg tror, at de vil blive kørt ned, simpelthen, fordi at der er så mange flere veje på Sjælland. Det er det, man ser i Tyskland. Det er også noget af det, der faktisk er med til, bogstaveligt talt, der regulerer bestanden. Det er, når der begynder at komme mange ulve, jamen så begynder de simpelthen at blive kørt ned, fordi de færdes over så store strækninger, som Claus siger, så mange af dem bliver kørt ned og slået ihjel. Så for min skyld gerne, men jeg tror ikke, at det er realistisk. Michael? Vil du tilføje noget? Jamen, jeg vil sige, jeg vil ikke have spor imod at have ulven til Sjælland, men det skulle ikke være ved at bedøve en. Altså, det kunne være, at vi skulle lave et ekstra spor på Storebæltsbroen. Ja. Fordi den har været på Fyn og runde en gang, og åbenbart ikke fundet stedet tilpas attraktivt. Men så man kunne også godt forestille sig, at de kunne leve til Sjælland. Det kan også være, at vi skulle gøre det over Øresundsbroen, fordi der er måske lidt kortere for de svenske ulve. Men ikke i dyrehaven, altså, fordi der er hegn hele vejen rundt, så, og en enkelt ulv skal have en 100-200 kvadratkilometer, eller sådan noget at færdes på, og så meget plads har vi ikke i dyrehaven, trods alt. Så vil jeg også sige med det der med frygten. Altså, jeg sad og kiggede på nogle tal den anden dag fra Nordamerika,
hvor man jo faktisk har haft et menneske, der er blevet slået ihjel af en ulv. Men i samme årrække, hvor man har haft det her ene menneske, der er blevet slået ihjel af en ulv, der har man haft mellem 800 og 900 mennesker, der er blevet slået ihjel af hunde. Så det vil jo ikke få folk til at sige, at man ikke skal gå hunde, men måske snarere få dem til at lære deres børn at omgås hunde, og lære folk at håndtere de her hunde selv. Og det er lidt det samme, som jeg ser med ulven, at ja, man skal vide noget, og man skal også vide, hvordan man skal forholde sig, hvis man kommer i nærheden af en eller andet sted i naturen. Ikke at det er særlig sandsynligt, desværre. Men det er mere det, viden og oplysning, og så prøve at få den der frygt stille og roligt ud af bagdøren samtidig. Men Michael, nu var der den her historie fremme, og nu er det alt, hvad de skriver i dagspressen, der er helt 100% rigtigt. Selvfølgelig. Men om en børnehave, der er ude at gå, og så ser de en ulv, og altså ved ikke, hvad de skal gøre. Hvad skal man, hvis man nu er ude og gå og ser en ulv, der følger en, som jeg også tror var en af de historier, der har været i Vestjylland med ulven, der følger barnet til skole, eller sådan opleves det i hvert fald, ikke? Men hvad vil være, altså hvad er den rigtige opførsel i sådan en situation fra menneskets side af? Ulven kan vi ikke styre. Nej, jeg synes, den ene side af det er selvfølgelig, om det så, i hvilke og hvor mange af de tilfælde, der overhovedet har været ulv. Fordi folk har en tendens til at se den rigtig, rigtig mange steder, hvor den ikke nødvendigvis har været. Men er man ude med en flok børn, for eksempel, og der er en ulv, der er lidt for nysgerrig efter ens egen mening, jamen så vil jeg jo samle børnene, og så selv være mellem dem og ulven. Altså, den er ikke, det er jo ikke sådan, så den render hen og snupper et barn uden videre. Så generelt så er opfordringen jo, lad være med at opføre dig som byttedyr. Det vil sige, lad være med at løbe din vej fra den, for eksempel. Så kig på den i stedet for. Og da den oftest blot vil være nysgerrig, så vil det være nok. Yes, tak. Har I andre noget, I vil tilføje, eller så prøver vi at tage flere spørgsmål? Er der nogen, der har? Jeg har jo et enkelt klar her. Ja. Og Carsten, jeg vil sige, det er simpelthen lige så svært for mig at holde den her mikrofon hos mig, som det er at holde for dig på pengene. Ja. Så det er ikke nemt. Det er det. Tak for det. Den er tændt. Nu hørte vi jo så lige, hvorfor ulven ikke vil overleve på Sjælland. Det er klart, altså den vil hellere være der, hvor vi kører med hestevogne og sådan nogle ting der. Så jeg kan sige, at jeg bor lige her syd for Hirtshals. Jeg bor i et skønt naturområde med masser af bakker. Og vi har haft besøg af den berømte ulv nogle gange, kan jeg sige. Den ene af gangene, der tog den et får, og det er bevisligt. Så der er ikke nogen diskussion der. Mit problem, der blev spurgt om hvem der var bange for ulve. Jeg er ikke bange for ulve. Men jeg har 6 børnebørn under alderen 7 år. Og de er vant til, var vant til for et år siden, da de selvfølgelig også var yngre, bare at kunne lege i vores bakker lige omkring. Ingen problemer i det. Men nu er jeg imellem de bekymrede, det kan jeg godt sige. Jeg er meget bekymret. Jeg tør ikke, og det tør deres forældre heller ikke, lade dem gå uden opsyn. Det turde vi godt før, på trods af hukorme og mange andre ting. Det tør vi ikke mere. Så det er en ændring i adfærden, og den beklager jeg meget. Yes. Er der andre spørgsmål, vi skal tage med i den her omgang? Der var et der, yes. Og I vil lige være venlige at huske at sige, hvad I hedder. Erik Torstrup. Nu ved jeg ikke, hvor mange ulve der registrerer i Danmark, men jeg har hørt tal 35, og jeg har også hørt 12. Kan man give en, kan man sige, en forklaring på, er det ægte ulve, eller er det hybrider, nogen af dem? Fordi er det hybrider, så skal de jo skydes. Tak. Der var i hvert fald et par spørgsmål. Det ene er, hvor mange ulve er der egentlig i Danmark, og er der, altså kan man tage fejl af ulven? Jeg tror, i myndighedernes optælling af ulveangreb, der viser det sig, at en hel del af dem, det er ikke ulve, men noget andet, og så er der noget, man ikke ved. Det er det ene spørgsmål. Det andet er, der er en frygt derude. Den er der jo. Hvad gør vi for at håndtere den anderledes adfærd? Og den frygt, hvad kan vi gøre for enten med en frygt i jorden, eller få folk til ikke
og indrette sig sådan efter deres frygt i forhold til at lade børn gå ud eller andet. Er der nogen, der vil lægge for? Ja, vi tager Claus først, der vil bo bagefter. Ja. Den med frygten vil jeg godt prøve at adressere, fordi den må vi ikke gemme væk. Fordi den er der, og det er noget, vi er nødt til at snakke om. I Idum ved Holstebro, der havde man faktisk samlet nogle mennesker. Og det var mennesker med meget forskellige holdninger til ulv. Og der nåede man faktisk et godt stykke af vejen via samtalen. Og det her, det tager noget tid, det er jeg helt med på. Men vi er også nødt til at forholde os til, at der er gået 200 år siden den var her. Og hvad de tænkte dengang, det har jeg ikke læst i de store bøger om. Men der har de også tænkt et eller andet. Og det er vi nødt til at forholde os til. Og hvor vi ender hen i den samtale fuldstændig, det kan jeg heller ikke skrive under på her. Men jeg tror, vi er nødt til at tage den samtale. Og Idum, derude, hvor man tog den lokalt og egentlig brugte tiden på det, der kom man i hvert fald et stykke af vejen om den her. Der var nogen, der ændrede holdning, og der var nogen, der ikke ændrede holdning. Men det er i hvert fald en måde at så blive informeret. Yes, Bo. Ja, jeg vil svare på spørgsmålet, der blev stillet hernede fra, om de her tal om 12 eller 35 ulve, og om nogle af dem er hybrider. Altså forklaringen på de forskellige tal på ulve, det er, at nogen synes, de ser ulve alle vejen, og nogle selvudnævnte ulveeksperter er nået op på, jeg tror, 35-50 ulve. Det, som Aarhus Universitet, der står for det, de siger, det er, at der er det her par, som vi alle sammen har hørt om ude ved Stråsø, og deres valpe, og så er der en eller to enlige ulve. Altså, det er det, man har dokumentation for. Og så spurgte du til, om man ved, om det er hybrider. Ja, det ved man. De ulve, som render rundt her, dem har man DNA fra via deres ekskrementer, og der har man simpelthen kunne se, at det så at sige er rene ulve. Man har sågar kunne følge dem ned til, hvilke kobler de kommer fra i Tyskland. Det kan man læse om i nogle af forskernes rapporter. Okay. Og Jens Werner? Jamen, det var for at følge op på den der med frygten. Og selvfølgelig, vi skal male en vis mand på vægen hele tiden, altid. Men vi skal bare tage alvorligt, at der bor altså mennesker herovre og herude, helt derude, hvor kragerne de vender. Og det er faktisk dem, der lever midt i problemet. Og det kan godt være rigtig svært for dem, der bor inde i byen og længere væk, og kan nøjes med at køre ud og kigge på ulven. Jeg kan sagtens forstå, at det kan være svært for dem at sætte sig ind i. Kan det virkelig være så stort et problem? Men det er sådan også fra landbrugets side, sådan i opfattelsen af, at der er i hvert fald nogen, der døjer med at tage den her diskussion alvorligt. At vi får sådan skudt lidt i skoen, at vi pisker en stemning op, og vi er overbekymret. Men jeg synes bare, at... og netop, hvis så det var et problem, vi havde ens over hele landet, men det centraliserer sig altså herovre i Nordjylland og Vestjylland, at vi tilsyneladende... Der er nogen, der synes, at det er enormt spændende, at vi skal have problemet heroppe. Og det, vi har så også pladsen til, det må vi medgive, eller bedre plads i hvert fald, end man måske har på øerne. Men man skal bare negligere den der frygt, at... Som der er der. Nu skal vi skal til at slutte af her, for der skal være lidt luftforandring i teltet til den næste debat. Så vi når desværre ikke flere spørgsmål, men vi kan lige at give Michael og Claus ordet her til sidst. Jeg ved ikke, Michael, har du... Altså, spurgte jeg sådan her... På spørgsmålet nede fra første række af, på frygten, hvordan håndterer man det, at nogen ændrer adfærd? Kan vi gøre noget ved det, eller? Jamen, altså, du kan snakke om det. Altså, frygt er jo noget, som du virkelig skal tage alvorligt, uanset hvad det er. Og jeg hører heller ikke til dem, der vrider mig grin over dem, der er bange for edderkopper, for eksempel, fordi der er rigtig, rigtig mange ting, som folk kan gå og være bange for, og det er bare ikke altid rationelt, det de er bange for. Men uanset om det er eller ej, så skal det jo tages alvorligt, fordi det er noget, der føles meget voldsomt for den person, som føler det. Men i et tilfælde som det her, der er løsningen jo ikke at gå ud og begynde at bekæmpe ulve. Altså løsningen er at netop snakke om problemet og snakke om, hvis det er det, der hjælper, hvordan man forholder sig i en situation, hvor man for eksempel har ulvene i nærheden eller møder dem. Og jeg vil ikke sige, at det er nemt. Altså, jeg har også slæbt min familie med på camping i områder, hvor der var både ulve og bjørne. Jeg fortalte dem det bare først bagefter. Ja, det er jo sådan. Men det er, altså, samtale, snak om det.
finde ud af, hvordan du skal forholde dig, og så få frygten dæmpet på den måde. Claus, du får det sidste ord her. Ja, og den vil jeg egentlig bruge til, fordi nu sagde jeg før det, at vi skal have samtaler. Det står jeg selvfølgelig fuldstændig ved, fordi det er en del af værktøjet. Men det er også en del af værktøjet, at vi har en forvaltningsplan, som vi løbende udvikler, som giver rum til at foretage den regulering, der er. Og der skal også være en forvaltningsplan, der giver så meget rum, at der er tillid i befolkningen til, at der bliver gjort noget. Og der har myndighederne selvfølgelig en opgave i at udfylde den rolle, de har med at udfylde forvaltningsplanen. Og hvis ikke den stemmer i forhold til befolkningens ønsker, generelt set, og samfundets ønsker, så må vi tilpasse forvaltningsplanen over tid. Og det kan vi gøre via samtalen. Så får vi en forvaltningsplan, der kan komme i synk med vores samfund. Men den skal have plads til at kan tage problemulve ud. Og vi skal også have på tid et loft for, hvor langt vil vi gå. Vi har i hvert fald haft en rigtig god samtale her i dag. Jeg vil godt sige tak til jer, der har hørt på. Jeg vil godt sige tak til Bo, Michael, Jens og Claus for at stille op. Og jeg vil gerne bede om lige at give dem en stor hånd. Ja, og på vegne af Venstre i Hjørring Kommune vil jeg også gerne have lov til at sige mange tak til jer fire, fordi I ville komme og deltage i debatten. Og tak til dig, Carsten, fordi du ville være moderator, vel på lidt ukendt jord, kan man godt kalde det, ikke? Så tak for det. Og til jer, tak fordi I kom, tak fordi I ville være med. Og vi har en lille ting her, som jeg håber, I lige kunne hjælpe os med at komme op. Skal vi ikke give dem en ekstra hånd og sige tak, fordi I ville komme. Tak for i dag.